Hej, godt at se dig. Måske er du ny på kanalen. Der er i hvert fald kommet mange til over de sidste par Holger-dage, man så må sige. Er der så færdig, mand? 40.000 views, eller meget er det noget efterhånden? Det er fuldstændig sindssygt. Nå, men jeg kom sgu egentlig til at tænke på, hvor mange der egentlig har kritiseret mit sprog. Og det kan jeg måske godt forstå. Men et eller andet sted, så er det min videokanal, og mig, der taler, og det er mig, der bestemmer. Her hos mig. Så kan du sidde hjemme i dit eget hjem, og så kan du tale pænt, eller du kan råbe og skrige, som det passer dig. Så enkelt er det. Det, jeg fandt ud af på et tidspunkt, da jeg taler højt, og jeg bander relativt meget. Det har jeg fået en del ballade for i mit liv. Men det sjove er faktisk også, at det er med til også, at det på en eller anden underlig måde har givet mig kant. Det har gjort, at en del mennesker ikke kan fordrage mig, men det har også gjort, at en del mennesker synes, jeg er meget fed. Hvorfor skulle jeg gå i jakke og slips, hvis jeg ikke gider? Hvorfor skal jeg tale pænt, hvis jeg ikke gider? Det er mit liv, det er mig, der bestemmer. Så længe jeg ikke skader andre mennesker, så længe jeg ikke slår andre mennesker, så længe jeg ikke ødelægger livet for andre mennesker, så må det vel være op til mig, hvordan jeg lever mit liv. Og jeg håber, du tænker på samme måde, at det er dit liv, og det er dig, der skal leve dit liv. Selvfølgelig respekt for andre mennesker, klart, men er det din forældres liv, du skal leve? Er det din venners liv, du skal leve? Er det din kærestes liv, du skal leve? Er det din kanariefugls liv, du skal leve? Nej, det er dit eget liv. Det handler om, det er at finde ud af, hvem er du inde i dig selv. Og når du har fundet ud af det inde i dig selv, så er det det liv, du skal leve. Der er ikke nogen, der takker dig for, når du er 90 år gammel, og ikke har levet dit liv, men har levet alle andres liv. Så er du til grin i dit eget liv. Og tænk, hvis du ikke får et liv til, jeg tør i hvert fald ikke tage chancen, så giv den nu for helvede en kæmpe skalle og lev dit liv og ikke alle andres liv. Det, du skal finde ud af, det er, hvem er du inde i dig selv? Den person er den vigtigste person i dit liv. Det er dit liv, du skal leve ud. Du skal ikke gøre som den person, jeg snakkede med for noget tid siden, som fortalte mig, at han var så glad for sit arbejde. Det var godt nok røvkedeligt, men det gav ham mulighed for 5 ugers dykkerferie om året i Thailand, og han elskede at dykke. Hvorfor fanden blev han ikke dykkerinstruktør i Thailand? Hvorfor er du ikke dykkerinstruktør i Thailand? Hvorfor er du ikke gartner, hvis du elsker planter? Hvorfor er du ikke beach guard eller Baywatch-agtig guard på Delray Beach, hvis du elsker at gå på stranden? Kig nu ind i dig selv for fanden og find ud af, hvad det er, du gerne vil. Ikke hvad alle andre vil med dig. Lev dit eget liv. Vælg dine egne normer, dine egne regler. Hvis du flytter til et andet land, så flyt det til et andet land. Del det op i små bidder, eller hvad man tænker, puh, her kæresten bliver ked af dig, og familien bliver ked af dig, og så skal jeg sige op og skal det ind. Nej, du sætter ned et stykke papir og siger, hvor er du i dag? Hvor er det, du gerne vil hen? Læg en forretningsplan for dit eget liv. Og så del det op i små skiver og sige, det og det og det og det og det skal være på plads, for jeg kan rejse. Og så knæk dem en efter en. Fordi de største rejser, de største mål, folk har taget, det er et lille bitte skridt ad gangen. De har en vision, og når visionen er der, så deler du det op i små trin, og så tager du et lille trin ad gangen. Og så skal du sgu nok blive dykkerinstruktør i Thailand, eller Beach Baywatch-vagt på Delray Beach, eller professionel jæger, eller lystfisker, eller fan, du vil. Det handler om at udleve sin drøm. Vi har kun det her ene liv. Og hvis der er nogen, der synes, at du er mærkelig på en eller anden måde, så tænk over det mærkeligt og se, om det ikke kan gøre dig til speciel. For mig var det at råbe. For mig er det at bande. Og hvor der er, hvad der har bragt mig? Det har bragt mig, at jeg kan rende rundt i klipklapper, korte bukser, på Delray Beach, tjene fornuftigt med penge, gøre de ting, jeg gerne vil, være ærlig over for mig selv, have en god familie, have nogle gode venner, have et pisse spændende arbejde, jeg vågner op til hver dag, alt sammen fordi jeg har været mig selv, og ikke har lyttet på, hvordan alle andre mennesker synes, jeg skulle være. Så hvis du ligger under for dine forældre, din kæreste, din kanariefugl eller andre, så er det på tide, du rejser dig op for dig selv. Stand up, vær en mand eller kvinde. Find ud af, hvad du står for i dit liv, hvad dine drømme er, ikke alle andres, og gå ud og gør dem i dag. Så gør du mig en kæmpe tjeneste, og jeg kan garantere dig for, at du gør dig selv en, der er endnu større. Ha' nu en fantastisk dag.